Den 25. maj stemmer Danmark om den fælles patentdomstol. Hvad taler for, og hvad taler imod? Er det en god eller dårlig idé med en europæisk patentdomstol? Og hvorfor? Der bliver man nødt til at spørge sig selv, om patenttanken er en god eller en dårlig idé. Og det er en politisk vurdering. Altså, er det godt, at virksomheder kan tage patent på idéer eller produkter, og dermed få en eller anden form for monopol en evne til også at beslutte priserne på de her produkter. Det er i hvert fald godt for virksomhederne at kunne tage monopol på idéer. Forbruger, jamen der kan man sige, det kan jo godt komme til at betyde en del for prisen på et produkt i negativ retning for en forbruger. Men det er igen, altså det er et politisk spørgsmål, om en patentdomstol og et patent, det så skal varetages på et nationalt niveau eller europæisk plan, jamen det er en lidt teknisk diskussion, og det, der kan man sige, at det kan lige så godt varetages europæisk som på national plan. Men spørgsmålet om patentet, jamen det er jo et dybt politisk spørgsmål. Synes man, at det er en god idé, at virksomheder kan have monopol på idéer eller ej? Det er et politisk spørgsmål.